Jeg vil lige prøve at lave en video med mit lille Canon her, i stedet for bare altid at bruge min iPad eller iPhone, fordi at selvom den egentlig er hurtig til at få nogle ting ud med, så er sådan nogle kameraer her altså bare lige lidt enormt bedre. Det her det er taget med et af Canons små deres G-serie G1. Og altså umiddelbart at dømme på skærmen bagpå, så er der i hvert fald nogle bedre farver på. Jeg ved ikke rigtigt med hensyn til, når man zoomer ind, fordi at problemet med den her, det er, at den kan faktisk ikke gå ret tæt på grund af, at den har en ret stor billedsensor. Og det betyder, at man kan ikke lave sådan nogle makroskud med kameraet, hvilket er rigtig irriterende. Der skal man nok op i G15 eller måske G12 eller sådan noget. Men det må så være prisen at betale for at få en lidt større billedsensor åbenbart. Man kan formodentlig høre lyden, når jeg sådan zoomer ud og ind på kameraet. Det kunne jeg godt forestille mig. Men jeg har indtryk af, at farven er noget bedre. Her kan man se, når man kommer helt om på den vinkel, kan man godt se den ene af pumperne. Der sidder sådan to pumper hver sin side, sådan en af de her små nano-hytter for 900 liter. Der er der røgnen så ud af skarpheden, kan jeg se. Ja, men det er i hvert fald helt klart en meget, meget bedre kvalitet med sådan et kamera som det her. Det er der ingen tvivl om. Det skulle det så også gerne være, kan man sige. Ikke så meget, hvor mange megapixels kameraerne er på, synes jeg, men mere hvordan selve billedchippen den fanger lys og farve. Og det gør den jo rigtig, rigtig godt her, synes jeg. Jeg nyder for øvrigt mine to klovnefisk helt vildt meget. Det er et rigtig godt par, jeg har fået fat på. Jeg ved godt, at hunden har brudt det ene bånd på hovedet, hvilket jo så vil trække ned, hvis man kigger på det på den måde. Men altså, jeg er lidt ligeglad, fordi for mig handler det ikke om, at det her skal gå op i en eller anden perfektion, altså på den måde. Men det handler mere om, at jeg har fået et godt homogen par, som allerede kører godt fra starten af, så der ikke er en hel masse slåskampe og så videre, så jamen altså det må jeg da lige prøve at lægge ud på nettet, det her klip. Det kunne være rigtig fint. Og så kan det være, at jeg skal lave min videoklip med mit kamera her i stedet for fremover. Så jeg prøver lige at stoppe op her. Hej med jer.